Nå ja, men det er svært at huske. You can fuck off! Det der, det er for sygt til mig. Du dropper lige en bombe på 1500. Tusind tak, Martin. Du er en motherfucking chef. Top day of the month. You can fuck off! Mikkel! Hvad? Martin, skal vi i krig? Største single top day. Dab. My lady. Seriøst, makker. Man kan få en luksusstripper for de penge, mand. Prøv lige at overveje, hvor mange damer man kan få for alle de penge. Ej. Yo, tusind tak. Mikkel Fritze. I don't know what to fucking say. Det der, det er fucking for crazy. Det mener jeg. Det er kraftedeme, det er ikke i orden. Jeg udforsker min nøgne. Var det indtil december, så bliver jeg sgu dobbelt op. Du får syg, Martin. Tag for de 20 kroner mere, bro. Sæt dig pris på, mand. Jeg registrerer min mave. Martin. Jeg topper jer den doble op. Jeg topper din doble op. I er fucking syge, guys. Altså, syg lige der. I hovedet. Det er jo her. Hunden. Det er kraftedeme, det er ikke i orden. PPPFF, kun 50 kroner, Martin. What the fuck say, man? Mikkel Fritze, 500 kroner. Det der, det er for sygt. Mikkel, tusind tak for de 500 kroner. Psh. Nå, så 500 euro. Ja, det er godt. Wow. Det er kraftedeme, det er ikke i orden. Wow. Det der, det er lige nok, Martin. Yo, tusind tak, Martin, for det 600 kroner. What the fuck, bro? Mikkel, du vinder måske denne gang, but I will return, man. Mandedonationer. Mandehør. Også lidt ulækker med sådan en sniper rifle her. Wow. Det er kraftedeme, det er ikke i orden. Mikkel, for fanden, mand. Hvor langt er ikke lige kommet op på listen i dag, mand? De skal ikke overhælde mig. Det gør de kraftedeme, mand. Det er lige før. Yo, Mikkel Fritze, 420 kroner. I will always win, Martin. Det der, det er simpelthen for sygt til mig, mand. Mandedono.